fodre dig fandme snart til mit vildsvin, hvis du bliver ved med at plask. Du er sgu meget diarré. Der. Stop for helvede! Det er en lille fedtklump i min diarré, og jeg skal nyde den. Du har fandme lavet meget diarré i dag, og det er dejligt. Så kom dog, din lille fedtbulle. Ej Henning, man må ikke lave blackface i 2026. Hvorfor ser I så retarderet ud? Jeg pillede bare lidt ved Hennings klunker, og så kom der masser af diarré ud. Nå, jeg fik også diarré i fitnesscenteret. Det er sejt. Nu er jeg nødt til at aflive jer. Prøv at se her, alle I fedtklumper. Så kan I se, hvordan en rigtig menneske gør. Jeg skulle lige have knavlet alle de snøfler. Så hold dog kæft, fedtklumper. Hvis det er ikke fast, du er bare sådan en kæmpe fucking fedtklump, dit fedt. Kig over dit fede dyr. For helvede, dit fede dyr! Kom! Hold kæft, jeg får snart tinnitus i ørerne. Henning! Nu bliver du fandme mishandlet. Nej! Ej, hold dog din kæft. Jeg skulle have bortadopteret dig for længst. Jeg gør det. Så kommer tyndskid på rutsjebanen, så er det fordi, at jeg spiser taco-bille. Hold kæft. Pik. Ej, det er fandme ikke din størrelse. Henning! Pik. Jeg putter en dildo op og ned af din røv, hvis du bliver ved. Men det er min dildo. Og det er min dildo. Jeg bruger den kun til at barbere mine fede klunkehår. Så du må gerne få den. Hej. 1, 2. Ej, jeg gider ikke mere. En gang for længe siden var der en meget spastisk og autistisk person, som der var prinsesse. Og hun hed Dronning Margrethe. Det er mig, der fortæller. Ja, okay, men så koster det fandme. Nø. Hun så sig i spejlet hver dag for at se, hvor spastisk hun så ud. Gud bevare Danmark. Oh yeah. Lyder som en feminin spasser. Det var hun sgu fandme også. Så må I jo være i familie. Der var Henning DiCaprio. Og så var der Flæskesteg. Og kongen til. Det var en meget spastisk familie, der var i det kongerige. Alle sultede på grund af, at han spiste så meget. Nu blev han sulten. Nu skal jeg bække op for Netto. Nu skal far have noget McDonald's, så nu er historien slut. Okay, daddy. Fordi de der fedtklumper ikke vil lade mig være, så er jeg nødt til at fortælle videre. Nå, og der kom der en stor... Rar.
Lad os aflive ham. Han kan ikke noget i denne her familie. Hold din kæft! Dinosauren kunne godt lide at spise græs. Det gjorde, så den fik en meget lang... Ej, hvor er du klam. Ej, du skal nødt snakke. Du kommer jo aldrig til at blive mislivnervøs. Kom så din kanelgiføl. Jeg vil gerne høre den historie, og det skal være nu. Ja, okay der. Så blev det nat. Og den spastiske dinosaur står stadigvæk derude og brøler helt for sig selv. Slut.